teknisk uddannelse? Du mener, er man mere forbruger, hvis man for eksempel tager en merkantil uddannelse, eller er man mere selvaktiv kultur, oparbejdende eller søgende, hvis man for eksempel tager en humanistisk uddannelse? Der bliver jo nævnt seminariet, det er jo blevet nedlagt siden da, er der sket nogle ændringer i kulturlivet her i Herning by. Ja, jeg tror det er svært at svare på, om man kan sige, når hvis man studerer HA, så er man sådan kulturelt. Hvis man studerer det ene og det andet, så er man sådan. Jeg synes derimod, at det er vigtigt, at vi får et bredt kulturelt tilbud i Herning, som dækker over en bred skare. For det kan heller ikke være sådan, at bare fordi, at vi har nogle økonomiske studier i Herning, og vi har nogle designmæssige studier i Herning, at Herning så bliver en by, hvor der kun er plads til de typer af kulturbehov, hvis man overhovedet kan definere det sådan. Det er vigtigt, at vi har et bredt udvalg, som man også kan se efter, så vi har jo det fantastiske format, som det blandt andet er det radikale venstre, der har været stået i spidsen for, og vi har rockstjernen. Jeg tror, det er vigtigt, at vi har et bredt udvalg generelt. Ja, jamen altså, jeg ved ikke, om man kan dele det op i, hvilken uddannelse man kommer i. Det her er jeg faktisk ikke rigtig forstand på, men jeg er ret sikker på, at du har ret i det element, at der er nogen, som aktivt selv søger kulturtilbud, hvorimod andre måske mere skal have det tilbudt på en eller anden måde. Og hvis det du mener er, at nogen simpelthen at man bør fra nogle kultursteders side komme mere ud på de her uddannelser, så mener det helt klart, at du er ret, så bør vi da opfordre både formaten og teamteater og så videre til at komme ud på de her uddannelser og sørge for, at de unge mennesker ved, at de har tilbuddet. Således at selvom man måske ikke selv er så aktivt søgende, så man alligevel får tilbuddet. Tror jeg ikke. Altså, nu snakker Jakob lidt omkring, at der skal være nogle meget brede tilbud til folk. Men man skal ikke bare tilbyde ting, bare for at tilbyde ting. Altså, der skal jo være et marked for det, kan man sige. Altså, det er ikke nødvendigt, at vi tilbyder opera her. Altså, der er jo ikke nogen, der gider høre opera. Jo. Nej, det kan jeg ikke udtale sig. Altså, appetitten kommer mens man spiser. Det er rigtigt. Det kan være, men hvis der er en masse økonomer og en masse folk, som går op i design og sådan noget, så er de kan jo nok ikke, jeg skal ikke kunne sige, om de går op i opera, eller hvad det er for nogle ting, de går op i, men altså man kan lige så godt sigte efter noget, som man ved måske kan give noget, så de får nogle tilbud, som de måske kunne tænke sig at komme til, i stedet for bare at sprede ud og give sig lidt til højre og venstre. Men det må også være op til de enkelte steder, altså teamteater og formaten selv at tage initiativerne til. Jeg kan ikke se, at det kan være kommunalt. Har du ret i, at det bliver for højkulturelt? At der mangler noget til dem, der er færdige med gymnasiet og kommer lidt videre? Ja, men altså, jeg vil sige, det er svært at sige, fordi nu går jeg jo selv på gymnasiet. Men altså, hvis man stadig interesserer sig for teater, efter man går ud af gymnasiet, det håber jeg da selv, at jeg bliver ved med, så synes jeg da alligevel, at der er tilbud. Altså, det kommer an på, hvor længe efter, jeg ved ikke. Der er selvfølgelig en kæmpe forskel på, om man er 18 og man er 30, og man er stadigvæk ung. Og der er en kæmpe forskel på, hvad jeg interesserer mig for, og hvad Kasper interesserer sig for. Ja, jeg beklager meget, jeg er ikke skudt navn. Nu mistede jeg også helt tråden. Men i hvert fald, pointen med det var, at man, altså, ikke bare fra kommunal side, men man må så også burde fra for eksempel formaten gå ud og spørge nogle mennesker, hvad det er, de rent faktisk vil have, sådan ledes, at man netop ikke bare udbyder ting for at udbyde dem, men rent faktisk prøver at undersøge, hvad det er, der er et grundlag for at tilbyde i hans liv. Så er Jakob på. Ja. Selvfølgelig skal man ikke bare udbyde ting for at udbyde dem. Det ville være fuldstændig skudt i hovedet at holde en eller anden given koncertliste for hvad man siger, et publikum. Men derfor synes jeg stadig, det er vigtigt, at der er et mulighed for, at der er plads til alle. For man kan sige, kultur, jamen er det ikke kun, hvis man går ned på format og hører en koncert, eller er det ikke kun, hvis man går i biografen eller går på teamteater. Jeg synes, det er lige så vigtigt. Det kan man sige, det er måske et lidt yngre klientel, end dem, der stiger mod de videregående uddannelser. Jeg synes, det er vigtigt, at vi har et sted som f.eks. ungdomshuset. Et sted, hvor man kan sige, underground ungdommen, som, ja, man kan sige, den er ikke lige så stor omfang, som den er i Aarhus eller København, men den er her. At der stadig er plads til den. Så har jeg Peter på. Jeg mener, at oprindeligt til spørgsmålet omkring hvilket for eksempel
muligheder giver behov for hvilket kulturelle tilbud, så synes jeg, at kultur skal også komme nedefra. Det skal ikke kun komme presset ovenfra, og derfor vil det sige, at hvis vi opretter for eksempel en humanistisk linje som lærerseminarie, jamen så vil det blandt andet være nogle af de studerende på lærerseminariet, der skal tage initiativet til de kulturelle tilbud, de gerne vil have. Så vil det så være kommunalbestyrelsens opgave at give støtte til det her projekt. Men det vil ikke være kommunen, der skal komme med tilbudene. Det skal komme nedefra, det skal komme fra dem, der selv tager uddannelsen og selv har ønskerne. Og så må kommunen derefter give støtte. Så det der med at sige, om man bare skal give muligheder, eller hvad man skal tilbyde, det synes jeg er underordnet, fordi det skal komme nedefra, og så skal man bare vælge, hvad vil man give støtte til. Ja, nu startede jeg lige med at nævne formaten, fordi nu ligger det lige i mine tanker. Jeg var nemlig nede i går og hørte Lars H.G. Det kan man så, det er jo sådan en, hvad jeg vil kalde en bred kulturel oplevelse. Men hvis jeg sådan skal, hvis jeg sådan skal kigge ud over det, synes jeg, der er rigtig, rigtig mange gode og meget kvalitetstilbud, kulturtilbud her i kommunen. Men altså, der er selvfølgelig altid plads til at tænke nyt, men jeg vil sige, at jeg synes, at vi står rigtig stærkt på kultur. Så Kasper på. Det er mig. Ja, så var jeg omkring de der koncerter, du snakker om, og det kære ungdomshus, jeg er ikke klar lige at tage den op. Fordi du snakker om, at der ikke bliver delt ud til alle. Altså, så vidt jeg ved, så har der været utallige, eller i hvert fald nogle koncerter nede på ungdomshuset, som nogle af dem blandt selv har været med til at starte på benene. Og jeg synes, det er sådan nogle ting, hvis der er, at man skulle støtte noget kulturelt, så er det sådan noget, ikke fordi jeg er sådan en stor tilhænger af det ungdomshus. Men i hvert fald, så man støtte sådan nogle steder, at de selv kommer med nogle spirer, der selv har lyst til at starte nogle koncerter, så det dem gør, i stedet for det, at det skal komme ovenfra. Det er fuldstændig rigtigt, som du siger derovre. Det skal ikke komme overfra, det skal komme nedefra. Man skal selv starte op. Hvis Morten har lyst til at starte en koncert med Red Shave, skal gerne have lov til det. Det skal byrådet ikke selv bestemme. Ja, jeg kan godt sige, at vi skal godt se det der argument med, at man skal ikke bare presse ned oven på hovedet, men jeg synes heller ikke, at man som kommune skal forholde sig passivt. Jeg synes, det er meget, meget vigtigt, at man netop går frem og siger til de unge, prøv at høre, vi vil gerne lave lige præcis det, I har lyst til. Og at man ikke bare sidder og venter på, at de finder nok selv ud af det, fordi det er klart, det er der nogen, der gør, og det har man også gjort med det her ungdomshus. Der er nogle unge mennesker, som har fået stablet det her på benene, men jeg synes alligevel, at det er vigtigt for at skabe så bredt kulturelt grobund som muligt, at man går ud og siger, vi vil gerne være med til at støtte nogle projekter, hvis I vil starte det op. Ja, så vil jeg lige forholde mig til Kasper. Det jeg siger, det er jo ikke, at vi skal presse noget ned ovenfra. Jeg siger jo netop, at det er flot, at vi har sådan et sted som kontrast, hvor alle kan komme, og at jeg synes, at det er vigtigt, at vi fortsat bliver ved med at støtte sådan nogle initiativer og engagementer. Og jeg er enig med Jeppe. Selvfølgelig kommer kulturen nedefra, men der er, altså der bliver nødt til at være noget, hvad kan man sige, overfra, som støtter dem her, og som, hvad kan man sige, ligesom giver gødning til de her spirer, som allerede i en meget, meget tidlig fase går ud og siger, hvad har I idéer, hvad kan vi gøre? Det er jo, jeg har lige taget det op, som Jeppe sagde, altså jeg har aldrig sagt, at man skal stå så passivt til som kommune. Jeg er stærk for, at vi skal udvikle kulturen i vores kommune, men der er bare forskel på at se på det, om man siger, at det er noget ligesom, hvad vil I gerne have, skal vi nok give jer det, og så sige, har I noget, I gerne vil have, så kom til os, og så ser vi på det. Og det er det, jeg mener, det er, at vi skal sige sådan her, hvis I gerne har nogle kulturelle tilbud, I gerne vil op i stå, så kom til os, så skal vi se det igennem, og så skal det komme derfra, men jeg mener ikke, at kommunen skal virke som gødning, fordi spirene skal selv, altså gødningen skal være gejsten. Vi skal bare være midlerne senere hen, der skal være med til at gøre den her kultur bæredygtig for befolkningen, der skal bruge den. Ja, så lige til Jeppe omkring med byrådet, der du siger, at måske der skal komme nogle tiltag fra kommunen, at de måske skal være med til at lægge nogle forskellige ting ud, men altså, jeg tror måske det er bedre, at den brede befolkning selv går i nogle grupper og sætter sig og siger, at vi vil gerne starte det og det, fordi ved byrådet, hvad kultur er? Ved de, at det lige præcis er opera? Nu tager jeg opera op igen, undskyld, der er nogen, der er. Men ved byrådet lige præcis, at det er opera, der hitter, og der vil komme nogle folk til det. Jeg tror, det er bedre, hvis der er nogle foreninger, nogle forskellige unge mennesker, eller det må også godt være ældre, for den sags skyld, det er ikke for at fornærme nogen. Altså, det skal være folks egen initiativ, så kan de altid søge kommunen, så vidt jeg ved, om penge og få et tilskud til det, hvis det er. Så det kan man i vejen for. Det vil ikke være byrådets opgave. Ja, altså det jeg siger her er jo ikke, at man skal gå ud og sige, kunne du ikke helt vildt godt tænke dig at høre noget opera, for det synes jeg virkelig, du skal. Jeg synes, man skal gå ud og sige til jeg synes bestemt, det er byrådets opgave at gå ud og sige, at I har mulighederne
Fordi hvis folk ikke ved, at de har muligheden, så kan det være, at der går en eller anden kulturel